Den siger lige igen. Hej, velkommen til CS. Prøv at sige, inden vi går i gang. Velkommen til William og Huggies talkshow. Det er 10 minutter, hvor vi bare sidder og snakker om alt muligt fugt. Og lige nu, der synes jeg, vi skal snakke om, hvor mørkt det er lige nu udenfor. Fordi klokken den er faktisk lige præcis 00:19. Og det betyder, at den er faktisk 20 minutter over 12 næsten. Faktisk 19 minutter over 12. Den er 00:19, William. Den er 0. Ja, så er den jo 19 minutter fucking over 20. Nej, jeg gjorde sgu da, jeg gjorde 00:19. Jamen, det er også et random talkshow, så man må godt lave nogle fejl nogle gange. Det gør hende der Ellens talkshow. Nu kommer jeg ind til dig, Marius. Eller nej, Huggy. Nå, Huggy, find lige et eller andet custom map, vi skal spille. Fordi så skal... Nej, det gider vi sgu ikke. Det er alt for kedeligt at kigge på. Det skal være sådan noget, hvor der skal noget action, mens vi bare sidder sådan... Nå, Huggy, havde du egentlig god konfirmation? Ja, det havde jeg for over et år siden. Nej, et år siden. Ja, men jeg er jo blevet konfirmeret i år. Var det egentlig en fed følelse at blive konfirmeret, Huggy? Det var simpelthen fantastisk. Nu leger jeg lige der lidt... Nu leger jeg Lars Lykke, som er i gang med at optage dig. Hvad mener du? Hvad mener du med ironiske? Og Huggies talkshow, du er ikke med. Hallo, tilskuer. Det er mig og Huggies talkshow. Du skal bare sådan, ligesom i de der Ellen show der, og så skal du bare lege tilskuer, hvor du sidder. Og vi kommer med sådan nogle gode emner, ikke? Huggy, må vi høre dit specielle trick, du kan, som andre mennesker ikke kan? Ja, det var flot. Vil du høre, hvad jeg kan? Nej. Det dufter slik. Fuck, hvor frod. By the way, min maskot, det er en skildpadde. I kan bare ikke se den, fordi jeg ikke noget webcam, så pik. Jeg synes lige, I skal høre, hvordan det lyder, når man er til koncert, og man hører Alan Walker. Og bassen, den er ubeskriveligt høj, og man kan ikke høre noget. Jeg tager lige mit headset af, fordi ellers er jeg bange for at vække min familie. By the way, det er Faded, en fucking god sang om der. Det må du ikke sige. Nu kommer det. Bare lige sige, at jeg var til Tinderbox i lørdags, og det var faktisk en fucking fed dag. Og hvorfor dagen den var så fed, det var fordi jeg havde 3 af mine rigtig gode venner med. Og det var ikke Huggy. Og det var, nej, Huggy, ham kender jeg faktisk ikke, ham skal faktisk være sammen med på hvornår er det? Mandag. På næste mandag. Ja, næste mandag. Det er nemlig rigtigt. Så må du godt klappe mig, fordi jeg lige har rent datoen ud. Ja. Og så skal du også grine nogle gange, når vi siger sådan noget sjovt, ikke? Ja. Det skal jeg nok lige klippe ud, ikke? Det lyder godt, det der. Okay, Huggy, så kigger du lige botsene. Hvorfor blev du ikke også kigget? Det var et kropskud. Nå ja, nu... Jo, kom nu. Jeg kan da flække dig, selvom jeg ikke engang er endgame. Ja, så må du godt lade være med dit Jeppe K-grin. Det lyder bare okay, Huggy, hvad skal jeg bruge? Only Deagle, det er så meget det sjoveste. By the way, her tidligere i dag, der var vi faktisk med i en turnering, og ved I hvad der skete? Ja, vi vandt sgu det hele, men så røg vi ud i 6. delsfinalen, så ja. Vi vandt sgu ikke alligevel. Hvad vi gjorde? Du ikke 16. delsfinalen? Jo, det er, roligt. Altså, vi kom faktisk med i kvartfinalen. Nej, vi gjorde ikke. Vi 16. delsfinalen lige klappet. Og jeg kan jo ikke bare gamble den her fucking lækre emne i Baronet Rustcode hele tiden, vel? Altså, jeg har gamblet den 25 gange, og jeg har fået sådan 10 Dragonlords ud af det. Men altså, men så taber jeg så dem, og så har jeg kun min login knife tilbage. Og altså... Only Deagle, det er så meget det sjoveste. Forberedt os rigtig meget. Alan Walker med os ind igen. Jo, det kan vi egentlig godt. Okay, lige før der hører vi Faded, by the way, det sagde jeg nok sådan 20 gange, gør. Nu kommer Sing Me To Sleep, gør. Og så nu kommer jeg ikke sådan til at bevæge mig, fordi jeg er en så fed ged.
Gone away. Der er bare ikke fejl. Jo, der er faktisk fejl. Ej. Get wrecked. Sleep! Sing! Me! To sleep! Oh! Jeg kommer til at holde på lyden. Og nej, det er ikke overdrevet. Det er standard. Det er lige så højt, jeg har mit Spotify-musik, som I kan høre i videoen. Jeg er med i det her Dingo, Hawky og Williams talkshow. Jamen, så skal du sgu da også tale, men jeg er den eneste, der fucking sidder og taler og spiller walker-musik og river pik imens, altså. 3 fløde på et smæk. Faktisk 4 fløde for ikke fæk, fordi jeg flækker faktisk at talke på 4 ben. Du må ikke engang, du skal spille med Deagle only, fuck. Det har jeg aldrig sagt. Du det selv. Only Deagle, det er så meget det sjoveste. Nej, det gjorde jeg ikke, og det kan man nemlig heller ikke høre i videoen. Fordi det skal bare lige ses, jeg redigerer overhovedet ikke det er bare sådan et klip ud, et klip, ikke? Og det er bare sådan direkte ind på OBS, og så tager jeg det bare direkte ud igen, og så ser jeg, hvad der sker. Så lægger det på YouTube, tjener en masse penge. Ja, det er jo optagningsprogrammet, så skal jeg så bruge Sony Ericsson til at redigere det. Og så når jeg... Movie Maker. Du har ikke råd til Sony. Nej, shh. Vi skal ikke sige, at jeg bruger Movie Maker, fordi så tror mig, Dingo, Hawky, random talk show, som bliver på 10. Jeg har lige spillet min skærm helt vildt til. Tak, mange tak. Altså, jeg spiller på min skærm, river pik, flækker Hawky og hører Alan Walker musik. What is life? Okay, 63 only. Det var ikke 63, jeg har det på video. Ja. Kan lyde lidt mere som en eller anden lesbisk mand. Random talk show for helvede. Jamen, jeg ved ikke, den der kylling med bling bling. Nej! Det er jo fordi random! Når jeg sidder, du siger endda, at du selv er med i det her, og så har du ikke forstået princippet random endnu. Glemte at komme min fejl og siger, hvad fanden laver du? Og så sidder jeg og siger, at jeg sidder og laver random. Jamen hvis det er random, så skal det jo heller ikke give nogen mening, vel? Okay, hvis det skal give mening, så snakker vi... William Dingo og Hawkys No Sense Talking Show. Nej, fordi det er jo totalt random emner, vi kommer med. Det er jo ikke sådan noget, vi har skrevet ned på papir, vel? Ligesom det er Sony Ericsson, der de har gjort, vel? Sony Ericsson? Au for helvede, nu står mit finger inde i min mobil. Jeg kan lige lægge et billede op, hvor I kan se, hvor meget jeg har flækket, men nej, ved I hvad, jeg må faktisk ikke vise det på YouTube, fordi så bander de mig. Det har de selv skrevet til mig, jeg har allerede vist alt for mange dick pics. Fuck, det er første episode der. Du har kun en fjappe. Hvad fuck i helvede er en fjappe? Det er sådan en din mor har. Oh hell no! Flæk. Jamen hvordan kan jeg så jeg har taget et billede af min mors fjappe. Skulle du faktisk redigere, ikke? Ja, men jeg har helt glemt, jeg havde ikke glemt, jeg ikke måtte redigere. Det er derfor, det ikke giver nogen sens, det fucking show her. Altså, det her show her, det er så dumt, at det er sjovt at se. Det er lidt ligesom X-Factor. Det er sgu da lidt ligesom X-Factor. Folk, der stiller op, tror de kan synge, og så skal folk sidde og grine af dem. Altså. Eller unge mødre. Når jeg ser i X-Factor, så er det fandme kun for at få et sjovt grin. Ja, de der grimme mennesker, der ikke kan finde noget at synge. Nej, det er nu Thomas Blachmans Ise. Nå. Jeg kan lige se, om der fik af ud. Nej, Isse. I-S-S-E. Ligesom is. Ja, bare med S og I, altså. Hallo. Ja, altså is og Sony Ericsson, det er lidt ligesom det samme. Nå ja, by the way, jeg har lige har fødselsdag, og det jeg fik som fødselsdagsgave, det var et Logitech Orient Spark og en BenQ 144 Hz. Nu det er sidste runde, og så slår vi af for det her William Hawky and Dingos Random No Sense Talk Show, fordi Hawky, du må ikke dræbe mig. Hawky, jeg skal dræbe dig. Hawky, lad mig dræbe dig. Ja, Marius, fortæl! Du har 5 sekunder. 3, 2,
ligger En. Fiappe-program Nu. deroppe. Sådan der, Der kan okay. vi se med. Tak fordi I gad så med. Vi ses i næste video. Hej, hej. En Emily derinde, og det var Ja, bare- og hvad så? Hvem giver en fuck?